Det er ikke godt at have en protese, men det er bedre at have en protese, end det er at have et ben, der i sidste ende ender med at være uanvendeligt, eller først bliver amputeret efter et år. Briterne byggede jo Bastion og lavede jo allerede tidligt en eller anden form for felthospital-lignende struktur, som jo så blev løbende udbygget indtil de lukkede Bastion i 14. Altså på det tidspunkt var felthospitalet, det var efter alle praktiske forhold fuldt udbygget. Der var en del faste bygninger, meget lidt af det var i telte. Stort set alt var netop i sådan delvis container, barak baseret. Der var en blodbank. De tror, at på det tidspunkt der brugte de cirka en tredjedel af NHS, altså det britiske sundhedssystems forbrug af blod, det lå i Afghanistan. Og selvfølgelig skulle man stadigvæk improvisere, for i den forstand, at man skulle, det var anderledes end det, vi har herhjemme. Det var jo sindssyge skader, mange af de her ting her. Ikke? Men det fede ved det var, at det var så trimmet. Og briterne havde jo brugt virkelig deres erfaringer fra Irak og videre til Afghanistan til at virkelig at få noget systematik og nogen. Det var altså, det var sådan den medicinske ekvivalent til et Formel 1 pitstop, når vi fik dårlige patienter ind. Ja, der var jo begyndt at ske den der, jeg skulle sige, overgang til, at afghanerne selv tog mere og mere. Og det betød jo også, at størstedelen af vores patienter var afghanere. Så det var måske 60%, 70% af vores patienter, der var afghanere. En del af dem desværre også civile og børn. Folk spørger, hvad er det for noget? Ikke? Altså, jeg ved godt, at det skal ikke forstås kæk, men jeg plejer at sige, hvis man endelig skal illustrere det på nogen som helst måde. Hvis man tager et ung menneske og flækker dem på langs og river arme og ben af dem og smører dem ind i lort, så har man en idé om, hvordan nogle af de aller værste patienter kunne være, som vi havde. Og det er ganske, ganske grumt. Det var heller ikke dem alle sammen, som vi rent faktisk var i stand til at behandle. Men grundlæggende kan man sige, var vi egentlig i stand til at redde livet på langt størstedelen af dem. Den største udfordring, vil jeg i virkeligheden sige, altså det rent tekniske, det er jo bare i anførselstegn noget teknisk. Og så kører møllen jo. Så gør man jo alle sammen de ting, man er rigtig god til. Det, der var den største udfordring, det var jo nok de gange, hvor man skulle overveje, om vi skulle gøre noget ved dem, ikke? Vores egne sender vi jo hjem til nogle rehabiliteringsmuligheder. Og der er jo ganske mange eksempler på nogen, som er kommet hjem, og i Storbritannien, i USA, i Danmark, faktisk er, hvor vi har kunnet med meget kirurgi og mange rehabiliteringsmuligheder kunne få dem til at fungere godt. Jeg siger ikke, at det er uproblematisk, men hvor de kan komme langt stykke hen ad vejen. Der skal man bare huske på, at afghanerne har ikke de samme muligheder. Og der havde vi jo engang med nogle patienter, hvor vi ligesom måtte lave en time-out, og så stod nogle erfarne kirurger omkring dem, sammen med vores Deployed Medical Director, som ligesom var vores cheflæge. Og så træffede en beslutning om, hvorvidt vi skulle starte eller slutte. For at behandle folk lige godt, skal man jo ikke nødvendigvis behandle dem ens. Altså man er jo nødt til at se på, hvad der er på den anden side. Og diskussionen har jo gået meget på, at hvordan kan det være, at vi vælger nogle løsninger med afghanen, sådan rent praktisk kirurgisk, som vi ikke nødvendigvis vælger. Der er nogen, hvor vi kan redde livet på dem og sende dem hjem til rehabiliteringsmuligheder i Danmark. Men afghanerne har ikke de samme muligheder på den anden side. Der er også en afghaner, hvor vi vælger at amputere et ben, hvor vi på en dansker for eksempel siger, det har vi nok en mulighed for at redde. Men pointen er, at i sidste ende skulle afghanerne jo ud til deres sundhedssystem og så sige, opfølgning i deres system. Og dem, hvor vi vidste, at vi ikke med en passende mængde kirurgi inden for de rammer, vi havde, kunne få dem stort set definitivt behandlet, eller i hvert fald, så de kunne gøres færdige i det afghanske system. Der måtte vi nogle gange vælge nogle andre løsninger. Men det er jo ikke nødvendigvis det samme, som at det var nogle dårlige løsninger. Det er ikke godt at have en protese, men det er bedre at have en protese, end det er at have et ben, der i sidste ende ender med at være uanvendeligt, eller først bliver amputeret efter et år, fordi det alligevel ikke lykkedes alt sammen. Det er en af de ting, jeg tog med hjem, det var, at der var ikke en eneste patient, hvor jeg vil sige, at det skal vi sgu skamme os over. Det synes jeg faktisk ikke.